ko, eller den her ko, eller den her ko. Vi kan ikke finde den her ko. Så i den her kontekst, så siger Allah, at fasen er blevet forestået for jer, ligesom det er blevet forestået for dem før jer. Så det er som om Allah også siger, lad være med at løbe om hjørner med fasen på samme måde som Bani Israel. De løb om hjørner med Allah og med den tilbedelse, som de var. Så vi skal ikke løbe om hjørner med fasen. Og hvordan kan man løbe om hjørner med fasen? Nu er det ikke, fordi jeg skal give jer nogle gode idéer. Men for eksempel at sove hele dagen. Så det er dejligt let. Så står man op 5 minutter før maghrib. Man har måske ikke bedt sine bønner. Og så spiser man dejligt let faste. Eller løbe om hjørner med Allah. Ved at spille sin dag. Spille hele dagen. Ligge til serie, eller ligge til film, eller hvad det kan være hele dagen. Således at man ikke ligesom er særlig opmærksom på, hvor hårdt det er. Og så tiden går hurtigere. Lad os ikke løbe om hjørner med Allah. Lad os ikke løbe om hjørner med tilbedelsen af Allah, som dem før os forsøgte at løbe om hjørner med Allah og blev straffet, og hvor budskabet blev taget væk og givet til efterkommerne af Ismail i stedet for, alaihi salam. Fordi hvis vores faste er på den måde, hvordan er det så efter Ramadan? Hvis Ramadan er noget, vi bare skal overstå, en tid, vi bare skal få til at gå, er vi så ikke fuldstændig den samme, som vi var før Ramadan? Og er det virkelig sådan, det skal være? Skal vi virkelig være fuldstændig de samme efter Ramadan? Eller er Ramadan en gylden mulighed for Allah, hvor vi skal forbedre os, så vi skal blive bedre mennesker? Hvis vi er fuldstændig det samme efter Ramadan, så skal vi spørge os selv, om vi overhovedet, er fast måske accepteret. Det kan godt være, hvis vi har gjort det minimale, men måske er den ikke. Og selv hvis den er accepteret, er det så tiden godt brugt på den måde. Allah har udvalgt Ramadan for os. Den bedste måned, hvor i den bedste bog er blevet nedsendt. Jeg har hørt det her mange gange. Den bedste bog er blevet nedsendt i den bedste måned, til den bedste mand, på den bedste nat, til den bedste nation. Allah har givet os Ramadan. Den kommer en gang om året. Ingen af os ved, om vi lever til næste år. Så lad os ikke løbe om hjørner med Allah i den her velsignede måned. Lad os gøre, hvad vi kan. Lad os presse os selv så meget som muligt, således at når Ramadan er færdig, at vi er en anden person. Og de nævner det her blandt tegnene på, at Ramadan er accepteret. At man faktisk er en bedre person. Man er en anderledes person, når Ramadan er overstået. Modsat hvordan vi var før Ramadan. Godt. Allah siger så i slutningen af verset, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, således at I kan få taqwa. Her ses, hvorfor vi blandt andet ikke skal løbe om hjørner med Ramadan. Det er fordi, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, så I kan få taqwa. Så I kan få taqwa. Her bliver et af formålene bag Ramadan nævnt, taqwa. Og taqwa opnår vi ikke ved bare at spilde vores tid og bare få til at gå i Ramadan. Hvad er taqwa? Taqwa, det kommer fra ordet waqa eller wiqaya, som betyder at beskytte noget mod skade. Allah siger, ja, ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Og I som har iman, beskyt jer selv og jeres familier mod ilden. Og taqwa er en form for bevidsthed, en form for opmærksomhed, en form for varsomhed, hvor vi hele tiden er bevidste og varsomme og opmærksomme omkring det, vi gør, især i forhold til ikke at begå synder. Så hvis man gik barefod, men i bryllupstøj, på en sti i en skov med torne på jorden og tornebuske alle vegne omkring os, så vil vi gå meget forsigtigt for ikke at træde forkert. Taqwa bliver nogle af de lærte sammenlignet på den her måde. Jeg tror, det var Omar, hvis jeg ikke tager fejl, der kom med den her analogi. Så det er den her tilstand, vi skal opnå i forbindelse med Ramadan i forhold til Allah. Og der er det så at være bevidst omkring os selv, bevidst omkring, hvad vi siger, bevidst omkring, hvad vi gør, bevidst omkring, hvordan vi tilbeder Allah, bevidst omkring vores gode gerninger, bevidst omkring vores synder. Det her er formålet med Ramadan, og det kommer altså ikke af, hvis man bare ligger og spilder sin tid hele dagen. Det kommer ikke af, at man sover så sent, så længe man kan, og hvis så mange timer man kan. Jeg siger ikke, at man ikke kan tage en middagslur, men vi forstår pointen. Vi skal ikke overdrive i de her ting. Så det er formålet med Ramadan, og det er det, der er med til, at vi så er anderledes efter Ramadan. Det er den her taqwa, vi får ud af det.
på den anden side af Ramadan, så du skal huske at sende dit blik, du skal huske at gøre en sag til jer selv, fordi det har været vanen i Ramadan. Vi har gjort det så meget i Ramadan, hvis vi kan det, så kan vi også bagefter. Og hvad er det for yderligere? Vi hører også fra ikke-muslimer ofte, at muslimer jo faster, fordi vi skal følge medlidenhed med de fattige. Og det er selvfølgelig ikke 100% korrekt, men det er heller ikke 100% forkert. Det er også en del af taqwa. En del af taqwa er også, at vi er bevidste omkring vores velsignelser. Fordi hvor stor en velsignelse er det ikke, at vi kan spise og drikke. Og vi kan ikke kun spise og drikke her i Danmark. Vi kan åbne køleskabet, og vi kan vælge 10.000 forskellige ting, de fleste af os. Og hvis vi ikke lige gider det, så kan vi ringe til 10.000 forskellige butikker, 10.000 forskellige leverandører, der kan køre det ud til os. Når det er, at vi ikke har det her Ramadan, så indser vi også værdien af det. Og ender med at blive mere taknemmelige, eller bør ende med at blive mere taknemmelige, og takke Allah for de velsignelser, vi har. Hvem herinde, jeg skal ikke række hånden op, men hvem herinde har eksempelvis nogensinde takket Allah for, at vi kan se, eller at vi kan høre, at vi kan tale? Enorme velsignelser, men fordi mennesket er, som mennesket er, så glemmer vi det. Hvis vores mor giver os 100 kroner, så tanger vi hende og kysser hendes fødder. Men Allah har givet os bare, udover livet selvfølgelig, og sanserne. For at forestille jer, hvis I i dag vågner op, og I har mistet alle jeres sanser. I vågner op i morgen, I kan ikke se, I kan ikke se, I kan ikke høre, I kan ikke tale. Og så lige pludselig så kommer der en stemme ind i jeres hoved, der siger til jer, forestil jer, det er et andet univers, hvor sådan nogle ting her fandt sted. Så kommer der en stemme ind i hovedet, der siger til jer, det her det er nu en test. I kan nu vælge at leve de næste 80 år på den her måde. Hvor I ikke kan se, hvor I ikke kan høre, hvor I ikke kan tale. Eller I kan vælge at give afkald på alt, I ejer. Lad os sige, at samtidig var den rigeste af de rigeste. I var konger over alle konger i hele jeres verden. I ejede alt. Og I får nu at vide, enten lever I 80 år uden sanser, eller give afkald på alt det her, og lever de næste 80 år som en normal person. Hvem herinde vil ikke give afkald på alt? Bare for de 3 simple sanser. At kunne se, eller kunne høre, eller kunne tale. Vi vil alle sammen give afkald på det her. Så hvilken værdi har de her ting ikke? Og hvorfor har vi så ikke takket Allah for det? Hvorfor takker vi ikke Allah noget mere? Lad os takke Allah noget mere. Jeg siger ikke, at vi ikke skal bede for ting, det skal vi også. Men vi skal også takke Allah. Og det er win-win, fordi man siger Allah også i Koran, at hvis vi så er, hvad det betyder, hvis vi så er taknemmelige, så vil vi få endnu mere. Så det er kun win-win, at vi bliver bedre, at vi bliver mere taknemmelige, og vi husker at takke Allah for de ting, vi har. Og derfor er en del af taqwa også et bevidsthed omkring andre menneskers mangel på de samme velsignelser, som vi har. Det bør være nogle refleksioner, vi gør os, når vi bryder vores faste, og vi kan mærke kolde væske løbe ned i halsen. I kender altid den her følelse. Vi skal tænke en tanke eller to på dem, der ikke har de her ting. Og hvad vi kan gøre for dem. Og især her i Ramadan, så plejer profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam at give endnu mere sadaqa. Så det skal også være en del af vores Ramadan, at vi giver mere, end vi plejer at give. Alt det her ting, vi skal skrue op for i Ramadan. Vi skal skrue op for at tilbede. Vi skal bede til tiden. Vi skal bede sunnabønnerne. Vi skal bede tarawih så meget som vi kan. Vi skal ikke begå synder. Vi skal sikre vores pligt. Vi skal forøge sadaqa. Vi skal forøge vores refleksion. Alt det her er noget, vi skal gøre i Ramadan, således at vi bliver blandt dem, der opfylder verserne, når Allah siger, la'allakum tattaqun, så I kan få taqwa. Ellers er vi blandt dem, der vil være den samme person efter Ramadan, som vi var før Ramadan, og hvad er det ikke for en chance, vi mister, hvis vi er blandt dem. Bismillah, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Så det er det, vi skal gøre, hvis vi skal være en bedre version af os selv efter Ramadan. Vi skal udnytte al den tid, vi har. Og jeg kan personligt, for at slutte af med en lille anekdote, huske fasterne i sommermånederne. Kan jeg huske fra et par år tilbage, da de fastede i juni, juli og så videre. Det var hårdt, men personligt for mig var det meget bedre end den faste, vi har nu. Fordi nu har livet ramt. Vi har fået fuldtidsarbejde.
vi har fået børn, vi har fået ægtefæller. Fasten er rigtig kort, og det tager lidt fra det. Så bliver man nødt til at tage på arbejde, det gider man ikke, og det er hårdt. Så kommer man hjem, så skal man hente børn, så er der en halv time, som er ude. Og man skal op kl. 6 næste morgen alligevel, så det er også svært at bruge hele natten på at tilbede Allah, når nætterne er lange. Så dengang, der kunne man virkelig mærke, efter når Ramadan var færdig, at man har gjort noget. Vi mødtes til bøn konstant, vi slog sammen på første rækker, vi blev i mestre til kl. 7-8 om morgenen. Så tog vi hjem og sov til kl. 11, stod op igen, memorerede Koranen hele dagen nærmest. Det eneste vi lavede var islam. Og den følelse, den var exceptionel. Når man virkelig kan give sin tid af Ramadan, og man kan mærke, hvad man får ud af det. Det var exceptionelt. Men i dag er det for mig og for mange af jer måske ikke det samme. Nu er der alle de her ting, som jeg vil ikke sige det er svære, men som er en del af livet. Men som vi bliver nødt til at tage højde for. Og de her ting gør det sværere for os at fokusere. Det gør det sværere for os at få det rigtigt ud af Ramadan. Det gør det sværere for os at glæde os til Ramadan. Og det gør det sværere for os at blive en anden person efter Ramadan, som vi burde. Så de skal være opmærksomme på det her og gøre endnu mere. Til dem, der stadig har tid, til dem, der ikke er fuldtidsarbejdende, eller har koner og børn og hvad ved jeg, lad være med at spilde jeres Ramadan. Der kommer en tid, hvor I vil ønske, at I havde den tid, I havde før. Så uden at al den tid, I har, før I mister den tid. Og den anden ting til dem, der har fuldtidsarbejde, dem, der har børn osv., vi bliver nødt til at forberede os meget bedre på Ramadan. Det skal ikke være sådan noget i ugen op før, så siger okay, lad mig lige faste mandag og torsdag. Vi bliver nødt til at forberede os lang tid før, ligesom Sahaba gjorde. Hvis det er, at vi er studerende eksempelvis, så bliver vi nødt til at læse forud. Vi bliver nødt til at læse forud og være klar, således at vi kan slække lidt i Ramadan, men ikke ligesom komme bagud med vores studier. Dem af os, der er fuldtidsarbejdende, hvis det kan lade sig gøre, at vi arbejder mere op til Ramadan, så gør det. Tag al den ferie, I kan. Endnu bedre måske, hvis det kan lade sig gøre at arbejde hen imod at blive selvstændige. Så vi ikke skal være afhængige af andre, der bestemmer, om vi må få ferie i Ramadan eller ej. Vi skal selv kunne bestemme det her. Vi skal selv kunne tage ferie og bestemme over vores egen tid, således at vi ikke mister den her gyldne mulighed, som Ramadan er, som mange af os desværre mister eller ikke udnytter fuldt ud på grund af de her forudsætninger, som vi er i. Og til allersidst en kommentar til mødrene, som jeg blev bedt om. Fordi det er især mødre, det her går ud over. Det er især mødre, som ikke får lige så meget ud af Ramadan som andre. Fordi det er dem, der typisk står med de ekstra mange pligter, der er. Så en besked til jer, og nu håber jeg ikke, at jeres ven bliver sur på mig, men lad være med at lave 42 retter mad hver dag. I behøver ikke at stå i køkkenet 6 timer hver dag. En gang om ugen måske, okay, fair nok, men ikke mere end det. Lav enkle måltider, enklere måltider, nærende måltider, og lad være med at bruge hele jeres dag, hvor I også er fasten, og I også skal tilbede Allah. Derudover så kan man også lave, jeg tror det hedder meal preps, for dem der faster. Ikke? Gør maden klar i nogle æsker eller andet, lav meget mad, måske et par gange om ugen, og så gem det til de andre på dagen. En anden ting, man kunne gøre, det er at lave tilbedelse som familie. I stedet for, at han skal gå derop og så videre. Gør de her ting sammen. Det er der børnene eksempelvis. En tredje ting, det kunne være at skifte til at tage tarawih, hvis I gør det alligevel. Pas på. Og til mændene herinde også, lad jeres koner, ikke fordi jeg siger, at det betyder dem, men motiver dem også til at tage afsted. De er ikke engle derhjemme, der bare har super høj iman, bare af sig selv. Så motiver dem også til at tage afsted og tage chancen derhjemme. I kan også bede derhjemme. Der er flere af de store lærte, der er nogle af de store lærte, der endda siger, at det kan være bedre at bede derhjemme, end at tage til tarawih. For i nogle bestemte tilfælde. Punkt nummer 4. Involver en større familie. Skifte selv mad eksempelvis. I stedet for at man er sin egen lille familie, så vær smarte. Gå sammen, flere eksempelvis. Og så er der en, der står for mad i dag. Alle de andre, de har fri. Eller kvind, som måske ikke engang faster. Find dem. Få dem til at passe jeres børn eller et eller andet. Så gør hvad end der kan gøres, for ligesom at vi kan bruge mere tid på Ramadan, således at der ikke går ind under Ramadan, og vi har spildt, og vi er de samme, som vi var før. Med det sagt,
så beder vi Allah om at acceptere vores Ramadan. Vi beder Allah om at lade os være endnu bedre, end vi var dagen før, eller sidste Ramadan, hvis vi kunne sammenligne med os selv og ikke med andre. Vi beder Allah om at acceptere alle vores gode gerninger, acceptere vores bønner, acceptere vores faste, acceptere vores sadaqa. Vi beder Allah om at lade os opnå taqwa i den her Ramadan. Lad os opnå den sande gudbevidsthed, opmærksomhed og varsomhed, der gør, at vi bliver bedre mennesker, der gør, at Allah elsker os. Allah siger andet i Koran, Allah elsker dem, der har taqwa. Og de er nået paradis. Vi beder Allah om at være blandt dem. Og vi beder Allah om at styrke muslimerne i verden. Dem, som faster uden elektricitet. Dem, som faster uden noget fodler. Vi beder Allah om at stoppe de såkaldte krige, som der er. Og styrke muslimerne og hjælpe dem igennem alt. I Palæstina, i Sudan og alle andre steder, hvor det er tilfældet. Sådan. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Så stiller jeg lige på øjnene, luk kutterne, sluk telefoner.